God aften og velkommen til det vilde talkshow med Amalie. I aften skal vi snakke om tyndekraft, og min første gæst er Cecilie. Og hun har opfundet den flyvende dåse til nem opbevaring. Her kommer hun. Hej Cecilie. Hej. Det er så din dåse. Ja. Hvordan kom du på den idé? Jamen det er fordi, jeg ikke har særlig meget plads i min lejlighed. Så du har simpelthen dåse hængt over det hele hjemme i loftet? Ja, og rundt i min lejlighed også. Okay, tak fordi du kom. Og vores næste gæst er Jeppe Bo Larsen, som kan spille med æble uden tyndekraft. Og vores næste gæst er så Jakob Gjær, som kan noget med at spille med æbler. Ja, jeg kan. Jeg kan spille med æbler uden tyndekraft. Må vi se, Jakob? Må vi godt se. Tak. Helt uden tyndekraft. Tak fordi du kom. Det var rigtig dejligt, Jakob. Ja. Hej, hej. Og det var så alt, hvad vi havde for i aften. Vi ses i næste uge.